Lav en farveblander. Tag et stykke karton, fold det i tre og lav tre overlappende huller i arket. Påfør lim ved hullerne og lim transparent papir i farverne rød, gul og blå over hullerne. Nu er farvemixeren klar. Når du lukker det blå vindue og det gule vindue, vil du se grønt. Når du lukker det røde og det blå, vil du se lilla. Og endelig, hvis du placerer det røde foran det gule, så vil du se orange. Du kan også lave en større farveblander. Du kan lave to af disse runde skiver med farvede huller og sikre dem i midten med en tryklås. Og hvis du drejer skiverne, har du en multifarveblander.